planer er, at i dag der skal vi købe MG13. Wow. Og, Hallo, er I alle sammen på radio, eller hvad? ja, det var sådan. Ja, Så vi venter bare lige på... Kommer ham med om vi rollen skal for os, købe den her MG'er. række. Det ved jeg ikke. Jeg tror sgu ikke, han hørte os. Hvad har du skrevet til ham? Har du snakket med ham? Hvorfor? Hvorfor en? Kører jeg over til en anden garage. Jeg har et sted, hvor jeg kan holde sig. Godt sted, hvor han ikke kan se mig. Hvad så, du kan holde øje med en? Hold øje med en. Og stille mig sted. Hvor holder du henne? Altså, han skriver, at han er sammen med politiet, så vi ved ikke lige... Er I over i Midtby Garage, eller? Ja. Hvis han kommer... Hvis han kommer til den drenge, altså hvis I prøver at vise skærmen, så kommer jeg og stabber mig. Hvem? Og hvor er du Politiet. Så fucking kører jeg dem ned. Og kom hen og stab den. Så ja. Jeg har pistolen. Han sagde, at han kom til at trykke på den nerve, der hedder Alt F4. Lad være med at gøre det, lad være med at gøre det, lad være med at gøre det. Det lukker hele at spille nu. Ja, jeg ved det godt, jeg ved det godt. Okay. Jeg har pistolen bag på mig, men jeg ved ikke, hvordan jeg fjerner den. Jeg sætter mig bare lige på en bænk i Midtby Garage, eller sådan noget. Men han siger, han er på vej igen. Så. Jeg har et sted, hvor jeg ikke kan Så være. ja, vi håber, Kan man ikke se et bagagerum? Hallo, der er der der. Prøv at se her, prøv at se på mig, prøv at se på mig. Kan du se den pistol, jeg har lige til ham bag? Det er om bag hans bog, eller lige over hans bog. Nej, jeg kan ikke se den, jeg kan ikke se den. Han ligger den varevogn, der er derovre. Tag varevognen ind, og så læg den i ind, hvis I kan det. Men hvorfor en varevogn? Den, der holder ved vejen. Kan jeg lægge mig ind i den? Kom med mig, jeg ved, hvordan du ligger. Jeg kan herovre ligge den. Kald her. Du ved ikke, hvor der Bare var læg græs i. sådan her. Der Bare læg stod sådan her. græs bare. Altså, læg sådan helt til på muren. Bare her en hvide Midtby skal snakke, gør. Jeg kan lægge mig om bag Jeg den her. jeg ligger nede i busken. Kan du udlægge dig? Jamen, jeg ved... Kom, måske allerede sige, at Ja. Jeg kan fucking Tror gøre ikke, det. du kan. jeg er ligeglad, Milas. Eller var der officielt level i? Eller, hvis du bliver taget, Milas, har du noget værdifuldt på dig? Nej. Plus så har vi også klip på det, hvis det sker noget. Det er lige meget, vi har masser penge. Ja. Ud på vejen, ud på Ja, vejen. nej, det er bandemøden. Var det ikke ham, hvis... Jeg ved, vi kørt ned der. Fuck, der er koldt, man. Fordi... Nej, jeg tænker, det er fint. Jeg lægger mig bare ind i det her skole, Hallo? hvor man kan tage biler ud. Jeps. Åh, det er dig. Bare kom med. I won't be bullied by you. Fucking lad ham være din hund, mand. Jeg ligger her nu. Come on. Ja, han er her. Jeg ligger her, kan man godt se mig? Jeg lægger mig mærke til mig. Ja, lidt. Hvis ikke bare rende og slå folk. Er det ham? Give me a Nå, break. bare lige herovre, så vi ikke lige står ingen. Ej, sygt, du skal. Ham vil jeg trykke på radio en gang, hvis det er ham. Au. Sorry. Ind igen. Jeg det er har ham. noget til det her. Tryk på radio, hvis det er ham. Ham der. Altså, når er du vi sikker på, kommer det der er MG? Det er det. Jeg sidder og taler med den tidligere boss lige nu. Nå, okay. Men hvordan fik I åbnet MG? Vi tog bare fat i borgmesteren af byen. Ham er jeg rimelig gode venner med, og sådan fik vi den åbnet. Nå, okay. Men har I snakket om at få lavet sådan en rank? Nej, ikke rigtigt. Fordi det skal man jo have.
Ja, men det har vi ikke lige nu. Ja, men man har... Skal jeg nok vi skal lige blive begge to skrive Tjener til... frem til, så kommer jeg. til... Ja, ejerbyen, at jeg har købt MG af dig. Ja, det har jeg også fået lov til at sælge den med ham. Ja, men man har... Ja. Hvad er dit... Politi. 19. Jeg kæft, politiet, de kører lort. Ja. Tid må godt være her, bro. Han er hylster for Bare lige Milas. som mig. Hvad? Eller hvad sagde du? Sagde du noget? Nej. Okay. Hvad sagde du? 19? Ja. Bum. Tak. Så er den aftale i hus. Ja. Ja, men man har... kan jeg lige få dit nummer, hvis du skulle ske med venten eller noget? Med Ja. en fejl. Ja, nej, og så kan jeg også lige have dit. Ja, bum. Så ja, så siger jeg sgu tak for handlen. Selv tak. Ja, du må have det. Lige måde. Du kom. Op, rejs dig, bare rejs dig. Hvad? Er det vores, eller er det vores? Ja, det er vores nu. Nice. Vi har købt den. Yes, man. Du prøver at tale over Du sagde den ikke radioen, over. ja, nu kan man. Hvad? Jeg skal lige med på det vent. Jeg har købt nummer 13. Fordi, bro, jeg lægger fucking mig. Jeg fucking slår snart lige ned i hovedet. Hallo, kan du høre mig? Kan du høre mig, din sorte Ja, nu abe? kan vi godt. Hvad? Ja, Nå, vi kan snakker jeg godt. over radio lige nu, snakker han nå. Ja. Sådan holder jeg ikke mine af. Men man har, vi fik købt det MP til 201. Den har gået igennem halvdelen af hele morgen. Okay, men skal vi så bare tøj på? Hvad? Tøj på nu, eller hvad? Altså, jeg har lidt det bandetøj, faktisk er på. Så hvis der er MG13, ved du om der er MG13-tøj her? Det tror jeg, der er det. Så har jeg noget. Altså, jeg har sådan noget okay bandetøj. Jeg kunne lige bade, så må jeg spille længere tid. Jeg sender en GPS lige nu. Jeg går bare bade. Ja, det er Så der. søg. Skal jeg lige, eller hvad? Ja. Ej, men hvad lægger jeg så meget? Jeg er også lige... Ja. Har du fået rank, bro? Har du fået rank? Nej, det er det ikke fået nu. Hvorfor et bandehus har I? Jeg sender en GPS lige nu. Vi har bare et lager, vi har ikke noget bandehus endnu. Altså, jeg kan godt købe et bandehus. Ja. Nej, det kan Ejne godt. Ejne, han køber et bandehus til. Sådan en GPS. Du må komme op her. Det er vores lager. Er det ikke dig, der hedder Hans? Det er mig, der er Hans. Okay, ja. Lama. Hvad var det nu, du hed? Lemmer. Hvad du hedder, Lamar? Hvad? Det kan godt hedde Lamar. Jeg kommer lige om lidt, bro. Så ja, det er fandme heldigt, mand. 2,1 mil for fucking MG13. Det er jo fucking billigt. Hvor er I så henne, gutter? Hvor er I henne? Jeg kommer ud til dig. Jeg er derhenne nu, gutter. Ja, Hvor er I? jeg kommer ud. Er I egentlig lærer? Ja. Ja. Nå. Ja, jeg tror Ja. Ja, nej, nu tager det ind. Bare kom her. Ja, er der.
Nå, Det ser godt ud herinde, mand. Det ser fandme godt ud. ja. Fandme fedt lærer her, mand. Ja, husk at nu vil jeg runde videoer, så husk at have det godt. Vi ses.